Halløjsa, jeg er kommet til Kolding i dag, hvor jeg er på den her genbrugsmesse, hvor vi bygger ting af gammelt genbrug. Og så tænker man, gammelt? Ja, det kan godt være, det er gammelt, men det kan stadig bruges. Et godt eksempel, det er, at jeg har taget nogle hylder, og så har jeg sat dem sammen. Det har fået noget svensk stof, så det er blevet hyggeligt. Jeg har fundet nogle gamle krogeknager, som gør, at man kan hænge ting. Og nogle af de bedste ting ved genbrug, det er jo i virkeligheden, slip fantasien løs, lav det pænt, og så bare lad det stikke af.